Jamen, vi har lige lavet noget fantastisk pudder fra toppen og ned, og så nu laver vi en transition, og så skal vi skinne den lidt op, og forhåbentlig have nogle endnu flere bedre sving. Jamen, det er jo sol og sommer. Kan jeg stadigvæk finde en god sne? Det er utroligt. Det er ikke sådan noget i 3 uger, og det er sol og sky fra himmel sidste 3 uger, og han finder bare små lommer af guld, vil jeg sige. Så det er alle pengene værd, det her. Ægt gejl. Det er helt kanon.